person for den ansvarsfulde og unge generation. Mine holdninger er rimelig woke, men jeg har også gået på RUC. Der lærer man, at alle de er lige og fri, og gamle privilegieblinde mænd, de skal klappe i. Jeg skammer mig, fordi min tip-tip-oldefar, han har brugt sukkerlaget af slavegjorte folk fra tankebar. Og hvide mænd som mig kan aldrig blive ordentlige, så jeg har brugt det sidste år i hvidhedsterapi. Men hele min ungdom lagdes i ruin, da det viste sig, at J.K. Rowling var et stort transfobisk svin. Og det her tog de tror, de bomber, spille blues og jazz. Det er afroamerikansk kultur, I tager deres plads. Og toksisk maskulinitet, det er faktisk noget, der findes. Om ikke på Vesterbro, så i den smådomme provins. Når man har ret, så er det vildt frustrerende at høre på gamle folk, som er belærende. God aften alle sammen. Jeg er hans far. Jeg er virkelig sjov, men han synes, jeg er nar. De unge mangler selvironi, og du mangler selvindsigt og pli. Som der fætter Jakob skiftet til pronomenet de. Hvad fanden? Jeg spurgte bare, om Jakob nu var kongelig. Det er gamle mænd som dig, der rager på de unge mennesker. Nej, jeg er ikke medlem af det radikale venstre. Men det var tider, da man kunne klappe en pigerøv. Jeg blev sendt op til chefen sidste gang, jeg ville prøve. Jeg tænkte, jeg kunne løse det med humor. Han ved jo ikke bedre, han er boomer. Den danske sang er en ung blond pige med kæmpe bryster og lækker bag. Nå nej, det må man jo ikke sige, fordi der er nogen, der bliver krænket af. Forstå nu for dig, må man bare ikke sige mere. Hvad fanden, en sort person har altid hed den sorte. Men det er fint at være bøsse. Også hvis det nu var mig. Nej, mor og jeg, vi håber jo, der er børn på vej. Det er bedst, hvis alle børn, de har en far og mor. Et barn skal bare have kærlighed, der er ubetinget stor. Når jeg ser Godmorgen Danmark, bliver jeg træt og trist af at høre på en moraliserende feminist. Hvad er det, der er så svært? At hun siger, at mit verdensbillede er forkert. Hun påstår, der er 65 forskellige køn herhjemme. Da jeg var ung, var køn det modsatte af grim. Da du var ung, blev heksebrændt af Christian den 4. Han gik lidt over stregen. Så Rundetårn skal destrueres. Skal byster ryge i havnen, og monumenter rives ned. Ja, for fjerner vi historien, har den aldrig fundet sted. Jeg ved, at dine værdier, de er rigtige. Lyt til mig, så bliver alle lykkelige. Jeg synes, alle folk har lov at være, som de er. Hvis bare de ikke blander sammen, lad os andre være. Men vi kan aldrig slutte denne dumme diskussion, for du var en privilegieblind generation. Jeg gider ikke høre, hvad du siger, for det er min generation, der har de rigtige værdier. Der har de rigtige værdier. Jeg har de rigtige